fedeste i sidste sæson? Lyngby med god stemning i den sidste kamp. Ja, hvad har vi der? Ja, det må blive Sønderjysk. Nu har jeg kun set kampe fra Hillerød, men jeg har ikke selv været endnu. Men ellers så synes jeg, at jeg må på dem. Det må være Nikolaj Jørgensen, da han var på toppen i FCK. Han kunne lære det hele. Han kunne få den til værste også, men han kunne lave en tunnel på det. Der har også været nogle gode nogen. Jeg synes, Magnus Lefin i Esbjerg, han var sgu en dygtig boldspiller. Det var fuldstændig umuligt at tage den frem til træning. Det var nok startdebuten i Parken i den første kamp. Ja, det var det. Ej, jeg nyder mest at se Messi med kuglen på en god dag, men jeg må også bare tage den af for, hvordan Cristiano han gør tingene. Ja, men Messi er i det. Fredericia. Hurtigst på banen, der er lige røget nogle hurtige nu. På de første meter er Patrick Elund. Der havde vi en udlandsmakker sidste sæson. Men den her sæson, der må det være Mathias Christensen. Ja, det er Nelly Kanten. Ja. Ja. Det er svært. Hvis det ikke skal være en selv, så er Mathias jo god til at lave kloge citater og parodier. Ja. Nicolaj Ritter. Isse, det er Valance. Hvis han bliver lidt sur til træning, kan der godt komme en hård takling. Det var helt sikkert Kierkegaard sidste sæson, men i år der er han svær. Det må være måske en Nicolaj Ritter, der fitter lidt for ham. Mig selv. Alexander Jensen. Noget helt klassisk kedeligt. Det er Patrick Elon. Han fortalte i går, han lavede en fantastisk vlog. Inspirerende. Det må være Jeppe Gertsen. Der er ikke mange tatoveringer i klubben. Ja, pas. Hvad giver vi den? Oliver Olsen.
det bestemmer han selv jo, men hvis han bliver ved med at imponere, så skal han nok blive til noget.